så første lægtræning efter konkurrencen. To dage siden, vi stod på scenen. Jeg træner normalt ikke benene op til konkurrencen de sidste 10 dage, fordi det har erfaret, at de benene er noget hårdere, hvis jeg giver dem noget mere ro. Så det vil sige, at det er to uger siden, jeg har brugt god bentræning, og det skal ikke være nogen hemmelighed, at bentræning det er absolut min favorit at træne, så jeg har set meget frem til den her træning i dag. Nu er vi i det andet gym, vi er i Silly Athletic Club Las Vegas, så det andet gym, vi ikke bare træner sig hjemme. Samtidig med, at det lige er et par dage efter konkurrence, så jeg kan godt lige få noget nyt af, når jeg er på et nyt sted, og få lov at lege med nogle maskiner, som jeg normalt ikke har mulighed for at prøve. Så det bliver en træning med måske nogle 10 forskellige øvelser, hvor vi kører en alt mellem 3 og 5 cent i hver øvelse. Jeg går lige og snakker med baglås, så det gør vi også der, så jeg kan kun lide det alternative lægkøl her, hvor man ligger fint overfor, hvor der er ret meget vinkel på. Den rammer meget godt, den er meget tung, synes jeg, også så er jeg bare utrolig svag. Lad os sige, det er det første, at den er utrolig tung. De amerikanske kilo, de er vanvittige, altså. Men jeg vil lige prøve at filme et sæt her. Som sagt, vi vil filme et sæt af hver øvelse, vi laver. Men det vil typisk være 3-5 sæt i hver øvelse, vi laver alt efter. Hvor godt jeg synes, øvelsen er. Hvis det er en god øvelse, så kan jeg lige bare fylde ekstra sæt på. Hvis jeg synes, den er knap, så kan vi så hurtigt nok ret hurtigt videre. Men vi prøver.